Det er for koldt det her. Han skal giftes, mand. Jeg kan ikke høre, drenge. Jeg kan ikke høre. Viggo, ikke igen. Så, mand. Det er Himmelbjerget. Så gør vi det for koldt. Så har du den. Ja, selvfølgelig, Victor. Vi holder sammen også, tre. Tak. Kom nu. Du åbner også den der. Connie! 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 Du skiftes for helvede. Kom nu, mand. Laura venter på dig. Gud, og så, drenge. Skynd jer. Kom nu for helvede. Det laver de på Himmelbjerget. Yeah. Hvad laver de på Himmelbjerget? Når der lugter så fordavet. Er det en lort, de har lavet? En nød på Himmelbjerget. Det kommer der ærlighed, kærlighed, ansvarlighed og mennesket i fokus. Ærlighed, kærlighed, ansvarlighed og mennesket i fokus. Du ser dem gå på blå gang, det er firemandsholdet. Kører paradise-stil som ham den gamle og stolte. Jeg ved hvor mange piger der har været derop for at bolle. Men det frister jo også når deres øl de er kolde. Big snacker, big stacker, silverbacker. I køj nederst til højre ligger skolens bedste handballer. Kan I, kan I, kan I, vi troede du gik efter Trine. Men nu du løjet væk til den smukke blondine. Det kræver stort mod, yeah. For hun er en flot brud, yeah. For det er en fjeldrev bukser. En mand som der er tager. Resten ind på værelset, de er bare store nasser. Bare store nasser. Hvad laver de på Himmelbjerget? Når der lugter så fordavet. Er det en lort, de har lavet? En nød på Himmelbjerget. Men ud af det kommer der ærlighed, kærlighed, ansvarlighed og mennesket i fokus. Ærlighed, kærlighed, ansvarlighed og mennesket i fokus. Johnny, du er livs elskovs pony. Du er som donkey. Johnny! Bester hav, kom nu, blæs Tommy gang. Tommy! Op på blå gang. Du stjæler alt vores damer. Emil eller Bæk. Emil, du har stil. Med din kæmpe fjeldrev bukser. En mand som der tager. Resten ind på værelset, de er bare store nasser. Hvad laver de på Himmelbjerget? Når der lugter så fordavet. Er det en lort, de har lavet? En nød på Himmelbjerget. Men ud af det kommer der ærlighed, kærlighed, ansvarlighed og mennesket i fokus. Ærlighed, kærlighed, ansvarlighed og mennesket i fokus. Hvad laver de på Himmelbjerget? Når der lugter så fordavet. Er det en lort, de har lavet?